Der var sgu godt nok ikke meget held i sidste uge ved Elling Å. Hverken med fisk eller med åmand. Nej, det var der godt nok ikke. Men jeg må sgu ærlig indrømme, jeg aldrig blev så fucking forskrækket, mand. Som du... Der skræk du godt nok. Jamen, prøv lige at høre, den der violin der. Jeg kunne slet ikke finde ud af, hvad fanden det var. Ej, så må vi håbe, vi får et godt sted i dag, Mikkel. Fordi nu skal vi have beviser på, at de spøgelser, de findes. Ja. Jamen, lad os se, hvad der gemmer sig. Det er altid sådan lidt nervepirrende, når vi skal åbne den her. Ja. Drenge, i dag bliver ingen fisketur. I skal nemlig besøge Aalborg Kongres og Kulturcenter. What? Aalborg Kongres og Kulturcenter, ja, det er sådan noget nyt noget. Ja, det er det, men vi kommer meget der som drenge. Ja. Men lad jer ikke narre af den moderne og smukke arkitektur. Aalborg Kongres og Kulturcenter er et åndeligt mekka, og stærke kræfter har arbejdet sig ind i betongen. Ingen ved hvorfor, men sandheden er, at personalet dagligt oplever uforklarlige ting og føler sig overvåget af bygningens sorte skygger. I skal i dag have en gæstespøgelsesjæger med. Vedkommende vil tage imod jer, når I ankommer. What? Hvad sker der for alle de der gæster, vi skal have med? Det ved jeg heller ikke. Men der står ikke noget om, hverken en dreng, eller en pige, eller en mand, eller en dame. Ja. Der står bare, der kommer en, lad som tager imod til, os. Til ålderen. Du går kold, når du kommer til Aalborg. Oksen! Aalborg Kongres og Kulturcenter er jo et mega hus på 24.000 kvadratmeter, der ligger lige i hjertet af Aalborg. Vi har på den anden side 550.000 gæster om året. Det er en gammel dame på den pæne side af 65 år. Der er rigtig meget historie her, og der er rigtig mange etager, og der er rigtig mange kringelkroge. Så mange, så vi er nogle stykker, der stadigvæk farer vild en gang med. Nikolaj, det er Pernille fra Paradise. Jamen, i det mindste, så sidder hun sgu da ikke nøgen på en hest. Hvad så? Hej, Pernille, du er kommet til Aalborg. Hej, og der er dig, der skal med ud og fange spøgelser. Det skulle da meget, vidste ikke det, eller hvad? Nej. Hej. Er vi klar? Ja, er vi er meget klar. Om jeg er klar, jeg er totalt Ghostbusters-style. Jeg er totalt sådan, yes, vi skal ud og fange spøgelser. Det bliver skide godt. Ja. Men vi skal ind og have gjort campingvognen klar, og så skal vi have sat noget signal til, så vi kan komme i kontakt med Mr. B, og så fortæller han os, hvad det er, der skal ske. Så lad os gøre det. Men så skal vi bare have svin op. Jeg hader sådan nogle stier her. Jeg tænder på boksen, Nikolaj. Ja. Ja. Sker der noget? Så skal vi have den op på grøn. Sker der noget derinde? Ja, fordi at så kan Mr. B... Mikkel, sker der noget ja, derinde? Ja, øjeblik! Det er fordi, så kan Mr. B komme i kontakt med os. Jamen, jeg er nødt til at skal vide, om der er signal. Ja, det er der nu! Okay, så lad den blive der. Ja. Wow. Pernille, tror du egentlig på spøgelser? Det ved jeg sgu ikke, altså. Det ved jeg faktisk ikke. Har du oplevet noget nogensinde? Og ja, det har jeg faktisk. Og det er no shit true story, jeg har oplevet, dengang jeg var helt lille, at jeg lå i min seng, ikke, med min veninde, og der var sådan et lys, man kan skrue op og ned på. Man skal hen og skrue op og ned. Men så lige pludselig, så skruede lyset helt ned. Ja, okay. Ja, ingen af os var i nærheden af lyset. Hvordan har du det så med, når der er helt mørkt? Ja, nej, men jeg kan ikke gå hjem alene fra byen og sådan noget. Det her, det er faktisk sjovt, drenge. Jeg har taget så mange drenge med hjem efter byen, kun fordi jeg ikke turde gå alene hjem efter byen. Og så, ja, så bange, jeg vil opføre alt for ikke at gå alene. Så bliver det godt, vi skal på tur sammen her lige om lidt. Men jeg er bange til mørket, og det er jeg ikke glad for at sige. Ja, det er vi jo også. Det er vi også. Jeg håber, I ser godt og har fået samlet kræfter til nattens opgaver. For under Aalborg Kongres og Kulturcenter løber en gammel, hellig kilde, Frederikskilde. Her hentede byens tjenestepiger i sin tid vand til deres herskaber. I dag ligger den gemt og glemt dybt under den massive beton og opsluges af pumpende maskiner, som skyller den hellige vand ud i kloakken. Slukkes pumperne, vil den store bygning langsomt, men sikkert synke i jorden. Måske er det derfor, den relativt unge bygning holder på så mange ånder og gengangere. Her er sket forfærdelige ulykker og uforklarlige hændelser. Nede i
varmen, som er jo nede under jorden, hvor der er en opgang op til vores senegård, der fandt vores varmemester for år tilbage en mand, der havde hængt sig selv. Og siden den tid, der er den opgang til senegården, som er den allernemmeste vej op, den bliver ikke brugt, når først mørket er faldet på. Første mission begynder dybt under den gamle del af Aalborghallen. I skal alle tre gå ned i varmemesterens værksted. Personalet oplever, at døre smækker, og der hviler en trist energi over området. En konstant fornemmelse af at føle sig overvåget. Okay, så er vi ligesom i gang. Wow, det lød. Der går jeg ikke ned alene. Jamen, vi skal også derned, alle tre. Så melder jeg mig ud på programmet, hvis jeg skal det. Jamen lad os komme afsted. Er du klar? Det mener jeg. Det er nu, det sker. Bag den dør, det var der, den her gut, han hang sig selv. Skal vi lige prøve at åbne døren? Nej. Det kan være, vi lige skal lukke ham ind. Er det ikke en dårlig idé, tror jeg? Jeg åbner lige døren, så kan vi lige lukke ham ind. Så hvis den hængende er her, så står døren nu åben, og så er du velkommen til at komme herind til os. Du kan også blive ude, hvis du har lyst. Nej. Nu lukker jeg igen her. Sådan der. Så? Godt. Hvordan har du det, Pernille? Jeg ser det godt. Nej. Er der nogen herinde? Hvis der er nogen herinde, så kom herover til os og lav en lille lyd, så ved vi ikke er alene her. Ej, det er super. Nej, der er spons. Jeg vil ikke. Pernille, prøv lige, vi går lige ned til lyden. Nej, vi går ikke ned til lyden. Vi bliver her. Nej, jeg skal. Prøv her. Pernille, vi hører en lyd. Ja. Så er vi nødt til at gå ned og undersøge. Vi er nødt til at undersøge. Hvis der er nogen herinde, så lav den lyd igen. Nej, jeg vil ud lige nu. Jeg kunne fucking høre det. Men jeg vil ud. Okay, prøv her, vi har været i gang i hvad? 2 minutter. Der kommer de vildeste lyde derindfra. Jamen, det er derfor, vi er nødt til at prøve at gå derind. Er det den hængte, der er her? Hvis den hængte er her, så kom ind til os i det her rum. Kom ind til os. Nej. Hør de det? Nej. I kommer herover nu. Jeg kan ikke lide det. Prøv lige at se. Vi prøver lige noget andet. Fordi vi har den her. Ja. Det hedder en ghostbox. Og når jeg tænder for den, så siger den mærkelig lyd, og det gør, at så, hvis der er en hernede, så kan han kommunikere med os. Han kan rent faktisk snakke til os i den her. Mm. Så den prøver jeg lige at tænde. Hvis den hængte er herinde, så kom herover til mig og Pernille, og prøv at fortælle os, hvorfor du hængte der her. Hvorfor var du så ulykkelig, at du var nødt til at hænge dig selv her? Kom nu. Saml al din energi på et svar. Fortæl os, hvorfor du var så ulykkelig at hænge dig selv. Var det noget med en pige? Der kommer lyde derudfra. Hvis det var noget med en pige, så har vi taget en pige med her til dig. Nej. Der sker ingenting på den her. Ikke en skid, men det var ikke noget med en pige, så. Var det noget med en dreng? Nej, du måske også lidt misforstået. Var det penge? Et simpelt ja eller nej. Hvad var det? Ej, det jeg så et eller andet derovre. Ja, 100. Jeg så et eller andet bevægelser derovre. Vi går ud. 100. Ej, vi går ud. Vi går ud, og så... Jeg så noget derovre. 100% sikker. Jeg får de vildeste kuldegys. Ja, det gør jeg også. Jeg så et eller andet. Jeg er 100% sikker, jeg så noget derovre. Hvad så du? Forklar. Jamen, en skygge. Et eller andet, der bevæger sig. Jeg er 100% sikker. Hvad er det? Kan I høre? Der er lyd derude nu også. Er der nogen herinde?
Jeg... Nej, du går ingen steder. Jeg så et eller andet herovre. Ja. 100%. Au! Okay? Nej. Nikolaj. Ja? Jeg så et eller andet bevæge sig herovre. Jeg har MF'en. Jeg prøver lige at gå herovre. Alene? Er du herover? Hvis du er herover, så får EMF-måleren til at blink. Få den til at give et udslag. Jeg så, der var noget her. Vis dig igen. Brug min energi til at få den her til at give et udslag. Jeg er 100 på, at jeg så noget herover. Jeg kan godt forstå det der, de fortæller med, at man føler sig konstant overvåget. Ja. Jeg synes, der kommer fucking mange lyd herindefra. Skal vi prøve at bevæge os videre? Ja, lad os gøre det. Jeg vil ikke gå bag os. Nej, jeg vil ikke. Du går bare i midten. Jeg vil i midten. Mikkel, du går foran mig. Og du, Nicolaj, du er lige mig. Jeg er lige bag ved dig. Helt tiden. Ej, den er skummel, den der gang. Ej, men jeg kan ikke. Så lad Pernille gå foran. Nej, Mikkel. Jeg tør ikke. Hvor kom Pernille? Ej, det tør jeg ikke. Ej, hvor er du, Nicolaj? Jeg sidder lige her. Hvis I prøver at gå et lille stykke nedad, så kommer jeg lige om lidt. Ja. Nej, det gør jeg ikke. Der kommer de syge lyde her. Nej, jeg vil ikke. Pernille? Nej. Husk, man må aldrig løbe. Shh. Er der nogen her? Sygt meget, som om der er noget, der følger efter os. Hvad var det? Hvad var det? Hvad var det? Fuck, mand, hvad var det? Rolig. Er du sindssyg, jeg blev forskrækket, mand? Det var lige her. Det var lige ved siden af mig. Jeg ved det ikke, Nicolaj. Jeg ved det ikke. Gå ned og kig med. Jeg tør ikke. Nej! Så gør jeg. Nej! Jeg vil ikke gå ned. Vi går ned. Vi er nødt til at skal den vej. Det er rundt om det hjørne her. Jeg vil ikke. Det er rundt om hjørnet. Det kommer ikke til at ske. Jeg tror, jeg får langt til at falde. Jeg mener det faktisk. Pernille, rolig. Jeg kigger nu. Tag det roligt. Der sker ikke noget. Hvis det kommer flere ned. Der sker ikke noget. Jeg kan ikke gøre noget, hvis det sker noget, fordi jeg kan faktisk godt forstå det lidt, fordi jeg blev mega forskrækket. Jeg kan ikke godt lide skud, jeg har det virkelig dårligt lige nu. Hvad siger du? Jeg kan ikke klare det her, det tror jeg ikke på. Jeg hænder dig bare. Jeg sværger. Det lyder en lille bitte smule, så på samme måde som dengang min kæreste hjemme, hun skulle føde. Jeg tror, vi er knækket i Pernille. Er du okay, Pernille? Nej! Okay. Jeg er kraftedderfuck med glad for, at jeg ikke skal gå herned alene. Så er jeg død. Det var jeg også. Vi skal bare ud herfra. Nu skal vi ikke det. Jo, hvor er døren? Jeg tør ikke gå bag os her. Det er fucking nøjeren. Hold da kæft, mand. Det var hjernedødt, det der. Hvor skal man starte? Ej, ærligt, jeg fik et angst. Angstanfald. Ja, det gør jeg faktisk. Hvad var det? Rolig. Det var et seriøst. Havde jeg skulle gå derned alene, så havde jeg gjort det. Så var jeg løbet direkte op og trykket på knappen. Jamen, jeg er også bare faldet. Jeg tror bare, jeg... På den her knap? Ja. Nej, du må ikke trykke på den. Vi ved ikke, hvad der sker. Vi ved ikke, hvad der sker. Vi skal trykke på den der, hvis vi er færdige. Vi ikke kan mere. Vi er ude. Men behør, var det mig? Så havde jeg ligget dernede nu og sove. Jamen, der var lyd over alt. Og der var den store lyd. Jeg fattede, der var to gange, der var to store kæmpe lyde. Det er det sygeste, jeg nogensinde har prøvet.
jeg har aldrig nogensinde følt, at jeg havde klaustrofobi. Det var som om alt bare lukkede sammen med mig. Ja. Jeg ville bare ud. Altså, jeg havde lyst til at ligge mig ned og græde, og så bare vente på, min mor kom og hentede mig. Ja. Altså, sådan en rigtig lille baby, der ligger sådan. Sådan tror jeg også, jeg har haft det, hvis jeg var alene. Jamen, det har jeg også fået. Det var sindssygt. Rigtig godt klaret, alle tre. Det var en meget uhyggelig omgang. Nu er tiden kommet til, at I skal ud på sidste mission. Her er også uhyggelige beretninger, som I skal undersøge. Historien om den hovedløse tjener er et af mange historier om spøgelser her i vores store hus. Men det viste sig, at det var ikke en hovedløs tjener, men en ung køkkenmedhjælper, der mistede hovedet, da en vareelevator faldt ned over ham. Han kiggede ind i skakken. Herinde der har vi faktisk vores servicerum, og det her, der er rigtig meget aktivitet. Det, der sker, det er, når Mutti fra det kolde køkken, der var her, når hun skulle hente service her, tallerkener op, så bliver hun taget i halsen bagfra, og det er sket rigtig mange gange. Bente der oldefrue, hun er rigtig meget herinde i servicerummet, selvfølgelig fordi det er hende, der er ansvar for det. Hun fortæller, at meget ofte så er der en stærk cigarlugt, og følelsen af, at der er nogen omkring hende. Det er særligt piger, som oplever, at ånden kæler eller kvæler dem. Derfor, Pernille, er du med i nat. Du skal være lokkemad for din ånd. Men drenge, pas nu rigtig godt på hende. Nej! Hun må ikke komme til skade. Jeg forventer meget af dette forsøg. Søren, det til mig! Du skal være lokkemad ved en, der enten kvæler eller kæler. Ej, det er fandme ikke okay. Hør. Det var det, vi sagde. Det er altid værre anden gang. Ja. Enten så kommer han og kæler for dig, eller så kommer han og kvæler dig. Så lad os komme afsted. Nej, jeg er ikke klar. Jamen, det skal du være. Det er nu. Nej, vi kan ingenting. Vi skal afsted. Lige bag den dør der har der været en elevator. Og der er sket en ulykke engang. Elevatoren gik i stå, og en ung mand, han skulle have noget service tallerkener op og ned igennem den her elevator. Han kunne ikke få den til at virke, så han løb nedenunder og trykker, det virker ikke. Han åbner døren, kigger ind, og klap, så kommer elevatoren. Nej! Og så hakker den hovedet af ham. Mener du det? Ja. Er det true story? Det er fucking true story. Ja. Så det kan være, at den dreng, han er her. En ung fyr midt i 20'erne. Der er også en anden historie med en fyr, der har arbejdet her, som går igen her. Det var det, som Mr. B. også snakkede om. Enten så kvæler han, eller så kæler han. Man ved ikke helt, hvad det er, han vil. Så ham kan vi også prøve at se, om vi kan komme i kontakt med. Så vi skal bare ned af her. Er det der, vi skal ind? Jeg tror, vi skal ind her. Pernille, det var faktisk sådan, at når de mænd, der arbejdede her, når de var færdige at have fri og sådan noget, eller have meget ventetid, så sad de herinde i rummet og havde en klub, der hed Klub 69. Der sad de mænd her, de sad hernede, fik en bitte øl og sådan noget i deres lille klub, Klub 69. Og det er jo den ene mand er ham, som enten kvæler eller kæler. Ej, det kan jeg ikke. Så lad os prøve at komme herind. Er der nogen herinde? Hvis der er nogen, så rør ved nogle af tallerkenerne. Gør sådan her. Rør ved nogle af tallerkenerne. Brug al din energi og rør ved tallerkenerne. Sådan her. Ej. Der er lidt en anden stemning hernede, end der er ovenpå. Ja, det er der. Han skulle vist også være glad for kvinder. Ja, det skal du ikke snakke om nu. Der er øl og brændevin og sådan noget herinde, Mikkel. Der står øl og brændevin herinde. Dig! Hvad? Som går igen herinde. Rør ved noget, så vi kan høre dig. Nej, ikke rør ved mig. Du er så glad for at røre ved kvinder. Nu har vi taget en kvinde med. Stå lige her. Det er til dig. Nej, det er sgu ikke. Hold nu op, Pernille. Du er frisk. Er der nogen hernede? Gå efter min stemme. Jeg tror godt, jeg ved, hvad de vil have til.
Det tror jeg også godt, jeg ved. Jeg tror, de vil have, at vi skal genoprette klub 69. Klub 69, ikke også? Det er en mandeklub. Det er kun for mænd. Så, ja. Så vi har... Vi siger og du vi, det, Nikolaj? Ja. Prøv at komme med. Prøv at komme med. Der kan ikke være kvinder med i klub 69. Kan det ikke? Nej. Hvad? Du skal bindes fast her med en kæde og en lås. Skal jeg? Ja, okay. Det skal du. Jo. Prøv at komme her, Pernille. Hvad er det? Prøv at komme herovre. Ej, det tør jeg ikke. Jo, kom lige her. Ej, det tør jeg ikke. Det skal du. Ej, nej, ikke hængelås. Er det en hængelås? Ja, det er en hængelås. Så. Sådan der. Godt. Har du nøglen, Nicolaj? Jeg har nøglen. Godt. Du får kameraet i hænderne. Husk altid at filme. Du kan altid følge med i kameraet der. Ja. Ikke også? Hold til at fange kameraet. Ja. Godt. Din opgave nu, det er, du lukker mad. Vi skal finde ud af, om han kæler eller kvæler. Og I bliver her? Nej, vi går ind i klub 69. Særligt, at I blev her. Jamen, der løg vi, lidt. Vi går ind i klub 69. Kom. Ja. Hvor er I? Kan I ikke råbe til mig, sådan jeg ved, at I er her? Jo, vi råber, når vi er inde på pladsen. Se her, jeg så, der stod øl og snaps og alt muligt lækkert med det. Vi skal fucking hygge os ned. Og så skal vi have ham til at gå ud til hende. Ja, og vi er lige spændt på lille fast. Har du et eller andet åben med? Ja. Fedt. Åh, det er hyggeligt det her, Nicolaj. Det er mega hyggeligt. Er du klar? Ja, ja. Kan Ja. Ej, hvor hun råber meget, hva'? Ja. Så skal vi lige have en åbnet til dig. Sådan der. Og så skal vi også have åbnet en til, til den sidste. Nå ja, vi skal også åbne en til ham. Ja, ja. Han skal da også have en. Men god! Pernille, tid nu stille og spørg, hvad er der? Skål, Mikkel. Skål. Og hvis den her mand, der kæler eller kvæler, ikke er ude ved Pernille, så står der en øl til dig her. Så skål, Mikkel. Skål. Jeg kan godt forstå. Ej, vi skal ikke derud. Hjælp! Mikkel! Mikkel! Ved du forresten, hvornår spøgelserne de har fødselsdag? Nej. I næste Skål. Lad han nu bare lige koge lidt derude. Nicolaj, jeg går i panik! Jeg går i panik igen! Okay, jeg giver op! Jeg trykker på knappen! Jeg trykker på den røde knap! Er det godt eller skidt, hvis en spøgelse har dårlig ånd? Ved du godt, hvorfor spøgelser de er lidt ligesom mænd? Nej. De forsvinder altid ved dagslys. Skål. Og hvis du er herinde, så tag en tår, eller du kan gå ud til Pernille og kæle lidt. Ja, gå ud og kvæle Pernille. Åh, hallo! Nej, Nicolaj! Jeg smadrer det! Jeg kommer til at ødelægge den her. Hun råber godt nok meget derude, hva'? Ja, det gør hun godt. Kom og få din snaps. Så kan kæle eller kvæle med den. Han kan også komme og få en med. Skål. Skål. Og så er den til ham. Ja, den til ham. Skål. Skål. Det smager virkelig af helvede til. Ja, jeg synes nu, det smager meget godt. Godt. Jamen, skål. Hvis du er herinde, så skål med os. Skål. Du kan også puste lidt til... Puste til flammen. Hvis du er her, så puste til flammen. Jeg tror ikke, han er her. Jeg tror, han er lavet. Ja, hvis han er her, så jeg er han ingen fornemmelse. Jeg kan heller ikke mærke noget. Ej, hvor hun skriger. Hun råber og skriger. Har du ikke noget gaffe til? Nicolaj! Hun råber godt nok meget. Det kan vi. Ja, okay. Jeg går med. Jeg er smarte. Jeg mener. Det kommer nu! Det kommer nu! Kommer nu! Vil du gerne bindes fri? Ja. Okay. Har du nøglen? Nej, den har du. Har jeg nøglen? Ja. Pernille, oplevede du noget? Ja. Hvad oplevede du? Jamen, at der kom nogle skygger dernede fra, og den der dør, der var en dør her i nærheden derovre, som prøvede at åbne. Plus, jeg følte, der var nogen, der kiggede på mig, og der var en, der sådan kom i nærheden af mig. Jeg følte, der var en, der rørte mig. Så er du fri. Du er fandme sej. Det er jo mega sejt, men du skreg også lidt. Jamen, det var fordi, hun bange. Og jeg var virkelig bange. Det var fandme hyggeligt.
Ja, jeg synes også, det var lidt hyggeligt. Ja, I hyggede jer. Ja, du var godt nok en skrigeskinke her i aften. Ja, det må man sige. Skrigeskinke number one. Ej, jeg har sådan i halsen. Jeg gik ikke snakke. Jeg begyndte at snakke om djævlen, og så sådan, nej, nej. Vi skal have fundet kuglerammen frem. Ja. Vi skal give nogle karakterer nu. Vi starter med mission. Den første mission. Mm. Jeg synes, det var, altså, terrifying. Ja, det var det også. Det var faktisk. Det kan godt være, at vi var tre. Ja. Men det var fucking skummelt. Prøv lige overvejet, hvis man har været lignende. Jamen, så var jeg ikke, så er jeg gennemført. Er det en 10'er og 11'er? Det er en 11'er, for, altså det er en 12'er for mig. Ja, jeg synes også 12. Okay. Ja, det synes jeg. Altså spøgelsesaktivitet. Helt i top. Helt i top. Ja. Mission 2, den synes jeg ikke var så hyggelig. Hvad? Hvad snakker du om? Det synes jeg heller ikke. Top. Nej. Ja, der, sådan, der er på en 4 eller sådan noget. Men okay, ja, vi var fast. Ja, men vi var i to meget forskellige situationer. Ja, det er rigtigt. Hvis okay, vi tager din situation først, så. Så kalder vi det hyggebarometer. Så er vi i top. Ja. Men jeg synes også, vi skal lade Pernille måske bestemme det her. Ja, fordi I sad i klub 69. Ja. Så hvis du må bestemme i forhold til uhyggen. Hvordan var det at være spændt fast derude på gangen? Ej, ja, det er den her side. Ja, okay. Hvordan det var spændt fast i sig selv, er jo... Jamen, hele situationen. Ja, sådan der også. Sådan der. 100. 12. Ja, det er det samme. Det er det samme, som mange steder faldet deroppe, fordi der er ikke nej. Okay. Ja, fordi jeg var helt alene. Hvad så med spøgelsesaktivitet? Da vi sad inde i klub 69... Mm. Jeg så noget. Så. Jeg så en skygge ud i gangen. No shit. Dernede. Jeg sad her, dernede, der var en skygge, plus der var en dør heroppe, der lige pludselig bare begyndte at åbne sig, og så kom du. Okay. Og så var jeg sådan... Skal vi give det en 1, 2, 3, 4, 5, 6, en 7'er? 8. En 8'er? En 8'er. Okay. Det er jeg med på. Så skal vi give samlet... Der er godt nok mange. Ja, det er der. Så skal vi give samlet for hele Aalborg Kongres og Kulturcenter, hvor det er både uhygge og spøgelsesaktivitet i det hele. En samlet karakter. Der er op til 13... Du giver 11? Ja. Jeg er med på 11. Jeg er faktisk også med på 11, fordi ærligt, altså de to sidste procent her, der er sgu også lidt hyggeligt. Altså, der er også, hygger os. Der er også lidt, hvor der ikke er spøgelser. Der er lige foyeren her. Ja. De sidste 2%, det går selvfølgelig resten. Det er sådan, vi gør det. Og ved du hvad, nu synes jeg, at vi skal tage en tur i gaden. Ja, skal vi ikke gøre det? Ja, skal det. Og afslutte på en ordentlig måde. Nej, det skal ikke. Jo, vi tager en tur i gaden nu. Ja. Det gør vi.